Vi vil gerne snakke lidt om Jehovas vidners rigsal, og jeg vil gerne starte lidt med rummets materielle dimension. Jehovas vidners rigsal, den er praktisk indrettet for at opfylde alle deres behov. For eksempel er der små mikrofoner på bagsiden af stolene, så alle mødedeltagere har mulighed for at deltage i Jehovas vidners svar-drøftelse møder. Der er også stole, der kan fjernes, så der er faste kørestole, så de ligesom også kan være en del af menigheden. Og så er der områder, der er forbeholdt til familie med børn, så de let kan smutte ud uden at forstyrre. Og der er også et område til folk med parfumeallergi, hvor de kan sidde uden at blive I en rigsal vil man ikke umiddelbart finde nogle religiøse symboler eller genstande, som man forbinder med kristendommens kirker. Der er ikke noget alter, og der er ikke nogen døbebånd, og der er heller ikke nogen helgenbilleder eller kors. Jehovas vidner mener nemlig, at brugen af disse er i strid med Bibelens bud om, at flygtet fra afgudstyrkelse. Og derfor kan man så konkludere, at selve rummet ikke er helligt, men profant. Det er momentet eller gudstjenesten under gudstjenesten for møderne, at der foregår noget helligt mellem Jehovas vidner. Ja, så vil jeg fortsætte lidt med det, som Kasper forklarer, at når man kommer ind til selve rigsalen, så er det egentlig meget som praktisk indrettet, hvor man først kommer ind i en garderobe, hvor man kan smide sit tøj eller tasker, hvis der så er behov for det. Og derefter kommer man så ind i en forhal, hvor der er opslagstavler, og hvor alle praktiske oplysninger er hængt op. Og i den ene side er der et bord, hvor der ligger brochurer og andet litteratur, og de benytter det benytter de, når de er ude og forkynde Jehovas vidners ord. Der er et undervisningslokale, der bliver benyttet til små drøftelser, eller til at undervise børn i at læse, hvor de læser lidt om Jesus og Bibelen og sådan noget for børn. Så er der et lille skab, hvor der er litteratur på alle mulige sprog, f.eks. tysk og engelsk og mange andre sprog. Og disse omhandler også de bibelske emner. Der er 3 toiletter inde i forhallen, og til sidst er der et bibliotek med gamle skrifter og bibler. Og så er der et bord, der ofte benyttes til møder, kaffepauser eller til børnefamilier, der er nødt til at gå ud under gudstjenesten for at få noget mad eller komme af med noget energi. Der er også et kort over, hvordan Jehovas vidner er delt op, og de er delt op i 3 distrikter, hvor disse er delt op, altså distrikterne er delt op af praktiske årsager, så alle kan være i rigsalen. Og derfor har de gudstjenester på forskellige tidspunkter, så alle har mulighed for at deltage og få en plads. Rummets sociale dimension. Jehovas vidner bruger rigsalen til henholdsvis deres møder, hvor den sociale dimension er meget stor. Det er normalvis Jehovas vidner, som deltager i møderne, men alle er velkomne, også folk udefra, som aldrig har været der før. Den sociale dimension begrænses, når rigsalen bruges til andre formål, som f.eks. deres samlinger, som før holdes, når de skal ud på forkyndelse. Det er også kun Jehovas vidner, som kommer. Derudover bruges rummet også sommetider til ældsteråd, som styrer menigheden, når de holder møder. Her kan man konkludere, at rummet er amorfe. Det eneste, der indikerer, at der er tale om en rigsal og gudtilbedelse er et skilt på podiet, hvor der står et vers fra Bibelen, det gamle testamente. Tak Jehova, for han er god. Salme 106, vers 1. Ja, vi har så valgt at tage udgangspunkt i Iliade med vores analyse af det her rum. Og ifølge Iliade, så må et helligt rum gerne være amorfe. Det vil sige, at det, der er afgørende for, om et rum er helligt, det er altså, om det hellige rum kun gør sig gennem en hypofoni. Det hellige rum, det er altså grænseløst, og det kan være uden kendetegn og orienteringsmuligheder. Og man kan sige, at til en vis grad, så gør det her så også gældende for Jehovas vidners rigssal, og det kan være rigtig svært at tolke ud fra omgivelserne, at momentet er helligt.
Det eneste sted, hvor det faktisk var muligt for os at se, at det var et helligt rum i observationsbasen, var skiltet ved podiet med et vers fra Bibelen, som vi lige nævnte tidligere. Ved første øjekast så får man måske det indtryk, at det ligner en mødesal, der har en platform eller et podium, hvorfra møderne kan ledes. Rummet det kan altså defineres som en morfe, og det er først, når det hellige finder sted, at forsamlingen holder deres møder, hvor de beder og de synger, og der bliver holdt foredrag. Her findes der altså en hypofoni sted, og lige pludselig så bliver rummet meget helligt. Rummet bliver også brugt til overgangsriter, såsom bryllup og begravelse, og på den måde finder der også en hypofoni sted, når rummet bliver brugt til formål som sidst. Overalt i verden så benyttes de her rigssale altså til samme formål, men der står forskel på størrelse og den stil, de er bygget i. Det afhænger lidt af klimaet og de byggematerialer, der er til rådighed, og de lokale Jehovas vidners økonomiske situation. Nogle af Jehovas vidners rigssale bliver bygget af mursten, træ og sten, mens andre de kan være åbne i siderne, de kan være opført af bambus og stråtag. Så det kommer altså rigtig meget an på, hvor i verden du er. Der er bestemte ting, man gør, og bestemte ting, man ikke gør i en rigssal. For eksempel vil det være forkert at leje rigssalen ud til en julefrokost. Det er kun Jehovas vidner, som benytter rigssalen, og den lejes ikke ud til andre formål. På den måde kan man sige, at Jehovas vidner holder rummet helligt, selvom der ikke foregår en hypofoni, før møderne finder sted. Slut. Tak fordi I lyttede. Hvem går med hvad viser i himlen? De 10 bud.